Nu ringer klokken ind til en ny sæson med unik og underfundig underholdning i mørket i Aarhus Teaters sale. Og det er meget gode forestillinger, provokerende, nyskapende og brede børn- og familieforestillinger, musicals. Teateret ligger ud med teaterkoncerten Bob Dylan med blandt andre Ole Testrup. To the valley below. Også Bjørn Fjæsted nyfortolker de gamle klassikere fra Dylan. Sæsonen byder også på sort humor og satiriske smæld i rødt og grønt, som spidder den vesteuropæiske selvtilfredshed. Verdens første teaterversion af Lars von Triers Antichrist fører dig gennem en rejse af sorg, angst, skyld og seksuelle drifter. Se den, hvis du tør. Ingmar Bergman elskede teateret, og hans enestående film, Fanny og Alexander, bliver til en magisk forestilling. Der bliver bloddrøbende musical med den djævelske barber i Sweeney Todd, som spilles af Flemming Enevold. Nok lidt for makaber til børnene, men de kan i stedet lade sig fornøje af klassikeren Pinocchio. Og verdens største kærlighedshistorie får også premiere i en ny og mere rå udgave. Denne gang præsenterer Skuespillerskolen et kulsort og tragikomisk skæbnedrama. Sådan ser menuen ud, og husk som abonnent på mindst 3 forestillinger sparer du mindst 40 kroner per billet. Ved præsentationen var det nemt for de trofaste teatergængere at udvælge deres favoritter. Men der er i hvert fald Antichrist, vil jeg gerne ind og se, fordi den har fået så meget kritik, sådan filmen, og jeg har set filmen. Sweeney Todd og Romeo og Julie. Ja, altså og Bob Dylan, ja. Tror jeg helt sikkert, det skal ind og se. Alexander og så musical. Og den tredje, det må vi gå lidt i tænkeboksen og se, hvad det bliver. Uanset hvad du vælger at se, lover teaterdirektøren en mageløs oplevelse. Ni kommer se meget, meget god, den bedste teater i Danmark næste sæson, det kan jeg love. Hej då.